Så sudesseni demeviz anigonia tuvici Huyanaka inugavici Tunisuda simagavici Shapituci dino fata simagavici Apujisiumi Jeg hedder Lars Jorsøsen. Jeg underviser i musik for børn om aftenen. Jeg blev tilbudt sidste uge, om jeg kan undervise børnene i hele uge. Og så jeg siger ja til det. Og så jeg underviser børnene i musik den her uge. Og så trommadans. De børn, jeg lærte, de hedder Ice Kids. Jeg har selv lært musik. Jeg begyndte lidt, da jeg var 9-10 år, at spille guitar og synge. Og så siden dengang jeg begyndte at spille musik og trommedans. Vores tidligere trommedanser, det her Robert Omerinde, han lærte os, hvordan man trommedans på Østgrønland. Han lærte os i aftenskole i trommedans. Der er rigtig mange, der kan spille musik her i byen. Der mangler bare, at man kan øve sig. Man kan øve i forsamlingshuse. Man kan lege den på 100 kroner og så spille lige meget hvor lang tid. Så. Vi mangler flere instrumenter her i byen. Vi har ikke noget studie her i byen. Når man skal lave CD, så nødt til at rejse til Vestgrønland eller til Island.